Ja, velkommen til Thorkild Christensen-seminaret. Hvis vi skal give en forklaring på, hvad det er, vi skal arbejde med i dag, så kan vi sige, at det er 10. gang, vi holder sådan et seminar. Thorkild Christensen var jo centrets første formand og faktisk aktiv ved dets stiftelse og i høj grad medvirkende til, at det blev som tænkt i Vestjylland. Jeg citerede for lidt siden hans synspunkter på, hvorfor det var vigtigt, at det, netop dette center lå i Vestjylland. Ellers må vi sige, at jeg har skulle introducere, hvad man har kaldt arven efter Thorkild Christensen. Og det er der jo kloge politikere og økonomer, der kan gøre. Men jeg har også en mulighed for at give nogle kommentarer, fordi jeg jo personligt har været med i de overvejelser, Thorkild Christensen gjorde med henblik på, hvilken fremtid vores center kunne have. Og for det første, så kan jeg sige, at når vi kigger på den bogsamling, han har efterladt sig herude, så er det lidt morsomt, at vi både har hans atlas fra Fjerde Mellem, og vi har oversættelserne af hans tanker på spansk, japansk med mere. Hvis man spørger folk, der har kendt Thorkild Christensen, om hvilken betydning han har haft, så får man det indtryk både af en mand og en karakter, som den personlighed, han har været. Men man får også en fornemmelse af, hvad det er for synspunkter, han gerne ville præge eftertiden med. Og som han i høj grad har dedikeret til, hvad vi skulle gøre her på stedet. For det første kan jeg sige, at der bliver klart sagt om ham, at han var en ener. Og det viste sig allerede i hans barndom, fordi engang blev han spurgt af naboen, hvor han gik på besøg, om han nu også havde fået lov til at komme der, fordi de synes, at han så ikke helt forberedt ud. Og så gav han det berømte svar, og først spurgte jeg min far, han sagde nej. Så spurgte jeg min mor, hun sagde nej, men så spurgte jeg mig selv, og jeg sagde ja. Og den selvstændighed, der lå der, er jo det, man taler om, når man siger, at Thorkild Christensen var en ener. Men det er også vigtigt at understrege, at for eksempel Preben Wilhjelm har skrevet i en af sine omtaler af Thorkild Christensen, at han var nok enegænger, men enspænder var han ikke, og han var i høj grad interesseret i det, som er blevet hans budskab til eftertiden, nemlig ingen blokpolitik, samtaler hen over midten. Partierne skal være mere optaget af de fælles problemer, end at profilere præcis deres. Og vigtigt er altså at holde samtalen ved lige. Jeg havde en samtale med Asger Baunsbak om de samtalegrupper, som blev ført i Thorkild Christensens dagligstue. Og der var det således, at Thorkild Christensen inviterede bredt en række af mennesker til at tale om alt det, aviserne ikke skrev om. Han havde ingen dagsorden til møderne. Han valgte selv emnet. Der var ingen referat. Der var ingen binding på, hvem der måtte sige noget. Og Asger Baunsbak sagde, hvor da er sådanne dagligstuemøder jo afløst af tænketanke. Og den forskel, der ligger der, er, at menig mand kan komme til at føle sig fremmed over for de politiske problemstillinger. Så på den måde er der jo en lang række af karakteristika, som for Thorkild Christensens vedkommende især er præget af samtalens nødvendighed. Og det vil vi så sige, det grundlag han jo også som et mønster, som vi nu prøver at arbejde videre på Folkeuniversitetscentret. Og i mange, mange henseender er det lykkedes på disse seminarer og andre af lignende art, vi har, at opnå en samtale både regionalt og internationalt. Og det tilskrives ikke mindst det, at Jørgen Løgstrup i
året 99, hvor Thorkild Christensen ville være fyldt 100, der indledte han med at sige, at centret bør oprette et forum for regional og international udvikling. Og det blev støttet op af Svend Burmester fra Verdensbanken med hans synspunkter på tværs af, det, han kalder korset, halvmånen og dragen, altså kristendommen, islam og konfucianismen. Og det har også været støttet kraftigt op af professor Per Pilstrup Andersen, som har ved flere lejligheder været her, og som arbejder med et af de seminarer, vi har haft, der hedder Den sultne verden, det angår os alle. Og det var just sådanne problemer, der optog Thorkild Christensen, også i hans allerseneste år efter hans karriere i OECD. Jeg kan kun sige, at det er en stor glæde, at centret kan være ramme om disse ting, og jeg synes, at det er dejligt, at vi har så stor en referencegruppe bag os, som giver input til, hvorledes vi skal arbejde med. Men nu må vi hellere gå over til dagens program. I dag er det jo Connie Hedegaard, der er hovedtaler, og det er jo noget, vi glæder os rigtig meget til. Tak skal du have, og tak for invitationen. Jeg har også glædet mig, og jeg har allerede lært noget nyt af det oplæg, vi lige hørte. Ikke bare om Thorkild Christensen, men også om hele tilblivelsen af Folkeuniversitetscentret Skærum Mølle. Så tak for det. Det var også spændende at høre. Min søn Christian er kommet med som min tekniske assistent i dag og prøver at få gjort klar til, at jeg lige om lidt kan vise jer noget, som jeg synes siger ret meget om, hvad det er for udfordringer, vi står med. Vi ser, om det lykkes, ellers så slukker vi bare for det igen. I har bedt mig at sige noget om muligheder og barrierer for en bæredygtig global økonomi, erfaringer fra 4 års arbejde som EU's klimakommissær. Man kan roligt sige, at der er udfordringer nok. Nu giver vi lige det der en chance. Det var sådan det, jeg ville starte med, hvis det nu ikke kan lade sig gøre. Jeg starter lige bare med nogle andre tal, og ellers skal jeg prøve at sådan spare jer for alt for mange tal. Men ifølge FN, så vil vi i 2050 være et sted mellem 9 og 10 milliarder mennesker på kloden. Af god grund, at alle de mennesker, de skal have vækst, de skal have noget mad, de skal have opvarmning, de skal have mobilitet. De skal have alverdens ting. FN regner med, at vi allerede i 2030 får brug for 50% flere fødevarer, 45% mere energi, 30% mere vand. Og allerede i dag har vi altså 1,2 milliarder mennesker på kloden, som ikke har adgang til rent drikkevand. Det regner man med, trods alle gode intentioner, blot bliver forværret i de kommende år. Vi har i det 20. århundrede 12-doblet vores forbrug af brændstoffer. Vi har i det 20. århundrede 34 gange doblet vores forbrug af materiale ressourcer. Og der er altså intet, der tyder på, at vi får mindre behov for at fortsætte den slags udviklinger. Vi har altså også været rigtig dygtige til at få mere ud af mindre. Det er blandt andet fødevareproduktion jo et strålende eksempel på. Nu kan jeg se, at jeg er i en forsamling, hvor nogen endda er ældre end mig selv, men jeg viser, hvor gammel jeg selv er, når jeg siger, at da jeg gik i skole, der hørte vi om den grønne revolution i Indien. Ville det nu være muligt? Ja, det var det altså, fordi man kan rent faktisk hele tiden ved hjælp af teknologiens hjælp jo effektivisere måden, vi bruger, skaber væksten på, måden vi producerer det, vi skal bruge på. Ikke desto mindre, så siger dem, der har forstand på det jo, at hvis man skal tage højde for, hvad der er de forskellige grænser for, hvad planeten kan klare, så er vi altså på en lang række strækninger ved at nå til maksimum af det, man kalder natural boundaries. Der er sådan et stort forum, der hedder World Business Council for Sustainable Development. Det er sådan de 800.000 mest store, men bæredygtige virksomheder, gør noget for at trække tingene i den rigtige retning.
Og de har analyseret, at der vil være behov for et sted mellem 4 og 10 gange så stor stigning i ressourceeffektiviteten i det 21. århundrede, som det vi altså ser i dag. Så det var bare for sådan at give en lille smule billede af, hvad udfordringen er. Og nu kan jeg se, at nu er min lille film ved at være klar her. Fordi nu har jeg sagt lidt om ressourceudfordringen. Og oven i den, så har vi jo så også en klimaudfordring. Det er lige kort, det her var et minut, det jeg vil vise jer der, det er ikke en prognose. Det er ikke, hvad nogle forskere siger vil være klimaudviklingen. Det her, det er temperaturforandringer på kloden, som det simpelthen helt konkret er målt siden 1880'erne. Når det bliver blåligt, så bliver det koldere, når det bliver orange og rødt, så bliver det varmere. Og I kan se rigtig længe, så går det sådan lidt frem og tilbage. Det skifter, så er det lidt varmt, så er det lidt koldt, sådan som vi vel også har tendens til at opleve vejret. Men prøv så at se, når vi kommer op i 80'erne og så frem mod vores tid, så prøv lige at lægge mærke til, hvordan det udvikler sig. Og der kan I altså se 1912, 2012, og det der måske, når vi taler om bæredygtig økonomisk udvikling, det der måske især er interessant at lægge mærke til i billedet for 2012, og det er altså med en gennemsnitlig global temperaturstigning på 0,8 grader. Vi har vedtaget, at vi skal prøve at holde os under 2 grader. Vi er lige nu nærmere på vej til at nå 3-4 grader. Det er altså, hvordan 0,8 graders gennemsnitlig temperaturstigning ser ud. Men der kan I se, at det blandt andet er i nogle af de befolkningstætte områder, og i nogle af de områder, der skal producere vores fødevare, at der især bliver varme. Altså for eksempel kornbæltet i USA, det er et af de områder, der vil blive meget ramt af tørke. I kan se hele Mellemøsten, meget befolkningsrigt område. I kan se dele af Asien, I kan se dele af Sydamerika. Og som sagt, det er bare med 0,8 grad stigning. Jeg synes, det der, i stedet for at man sådan taler langt og bredt om, hvad er det der med klimaet, så viser det alligevel noget om, at det er altså ikke helt pjat, når essensen af verdens forskere, må vi gerne skaffe noget lys i igen, når de siger, at det der med klimaet, det er altså noget, som vi faktisk skal tage rigtig alvorligt. Så vi har en klimaudfordring. Vi har en udfordring i form af, at stadig flere mennesker globalt skal bruge stadig mere vækst. Og så vil jeg sige, at vi har også en udfordring i det, vi kunne kalde i-landene. Jeg skal senere komme tilbage til, hvorfor jeg mener, at det i mindre grad giver mening. Men det, vi traditionelt har kaldt de industrialiserede lande i OECD-området, der har vi en helt særlig udfordring. Verdensbanken har opgjort, hvordan er det gået med væksten årti efter årti i den rige del af verden, i den industrialiserede del af verden. Og nu har vi jo talt meget om krise i de senere år, så pludselig så gik vi hen og fik nulvækst og minusvækst i Europa, og nu er vi lige så langsomt på vej op igen. Og så har der nok været ret mange, der tror, at sådan når vi sådan tilbage til de gode tider og væksten, som vi kendte det, der synes jeg, det er lidt interessant, at Verdensbanken har gjort op, at i OECD-området, der havde man per år i 60'erne en gennemsnitlig vækst på 5,4%. I 70'erne var den årlige gennemsnitlige vækst 3,8%. I 80'erne 3,1%. I 90'erne 2,3%. Og i 0'erne 1,4%. Det er dog sådan en lidt interessant ting. Vi har stadigvæk vækst, men den årlige vækstrate i det, man kunne kalde de modne økonomier, er altså faldet årti efter årti. Det synes jeg er værd at have i en mente, når jeres hovedspørgsmål til hele dagen i dag er, om der er behov for ny økonomisk og politisk tænkning. Der kan man vel roligt allerede nu, jeg skal ikke konkludere på dagen, men besvare det med, ja, det er der. Og det er der af flere grunde. Blandt andet altså det med, at vi i de modne industrialiserede økonomier har den særlige udfordring lige nu, for eksempel i Europa, at vi har 26 millioner mennesker. Det kan godt være, at vi lige så småt er ved at få gang i væksten igen, men det helt store spørgsmål er jo, hvordan får vi også fundet de job, der skal til, så mennesker
skal have, samtidig med, at der jo også sker en automatisering, der sker robotisering. Altså, der er mange ting, der hjælper os. Og det er jo godt, at de hårde job på et slagteri ikke længere er der, og det er vi blevet fri for, kan man sige. Men det interessante er jo at prøve at finde ud af, hvad er det så, hvilken slags økonomisk model skal vi så have, hvilken slags vækst skal vi så have, som samtidig også giver os jobbene. Det synes jeg faktisk er et af de helt store spørgsmål. En vækst, der giver jobbene, samtidig en vækst, der giver så lav klima, miljø og økologisk belastning som overhovedet muligt. Det må jo sådan set være det, der er udfordringen for os. Og så spørger I mig, hvor ser jeg så barriererne for den omstilling, som jo indlysende er nødvendig? Og I beder mig også komme sådan med nogle erfaringer for de senere år som klimakommissær. Noget af det, det er fuldstændig, det gælder også for en dansk minister, skal jeg hilse at sige. Jeg tror, det er temmelig universelt. Det første, jeg vil nævne, en af de største barriere, det er problemet med, at politikere, og det kan man måske sige, at sådan har det altid været, men det er i hvert fald ikke blevet mindre udtalt. Politikere har en tendens til at tænke på det korte sigt, hvor de udfordringer, vi skal håndtere, er langsigtede. Det er meget, meget tydeligt med klimaudfordringen. Hvordan får man i et politisk system, hvor mennesker skal vælges og genvælges, hvordan får man mennesker til også at tænke på det lange sigt? Og nu taler jeg ikke bare, når der er krise i Spanien. Så forstår jeg godt, at den spanske finansminister, han har andet at lave end at sidde og tænke på klimamodeller. Men sådan i al almindelighed. Det er den ene udfordring. Og man kan sige, at den bliver ligesom forstærket af. Det er ikke nyt, at politikere har en tendens til at tænke kortsigtet. Men når man er truet af populisme, når man er truet af tendens til, at det hele skal sådan gøres meget, meget tæt på og nært. Det er jo også det, vi ser i en europavalgkamp. Selvom problemstillingerne er komplekse og indimellem både regionale og internationale, så er der altså nogle barrierer i måden, vi diskuterer politik på, som kan være ganske markante. Den anden barriere, jeg vil nævne, er, der er en tendens til, det gælder i politik, i måden man sådan fordeler portefølje og laver ministre på, det gælder i administrationen, det gælder i forskning, at man tænker i siloer. Altså, vi har sådan porteføljerne her, vi har forskningsområderne her, men mange af de problemer, vi skal finde fælles løsninger på, de kræver, at man tænker tværgående. Og det er altså også en udfordring til hele den måde, vi har valgt at strukturere vores samfund på. Man kan sige, på det politiske, der kommer det måske mere og mere, at folk godt forstår, at der skal altså arbejdes på tværs af ministerier. Jeg vil næsten sige med mine erfaringer, både i kommissionen og som minister, det er næsten nemmere at få ministerne til at gøre det og arbejde på tværs, end det er at få systemerne til det. For nede i administrationerne og forvaltningerne, der er det jo ikke helt lige så godt at sige, om det behøver egentlig ikke være os, der lavede det. Det kan godt være, at det er et eller andet naboministerium. Fordi det er jo årsværker, det kan I godt regne ud. Der er mange grunde til det. Men det vil jeg sige, det er også en problemstilling, fordi vi har brug for en mere tværgående tænkning. Nu har jeg jo de sidste 4-4,5 år været klimakommissær, og lige præcis den portefølje, den blev skabt med henblik på, at der skulle være en i kommissionen, hvis job det var at tænke klima på tværs af de andre områder. Det vil sige, at jeg havde nærmest i min jobbeskrivelse retten til i gåsøjne at blande mig i, hvad transportkommissæren har sendt ud af papirer og politikker, hvad landbrugskommissæren sidder og bøvler med, hvad forskningskommissæren prioriterer. Og det har helt konkret fået et udtryk i og med, at 20% af hele EU's samlede budget, altså på EU-niveau, 20% af hele det budget, det skal i de næste 7 år gå til den grønne omstilling, kan man sige, til klimarettede tiltag. Det vil sige, at ham, der sidder og forvalter regionalmidler og strukturmidler, der skal ud og arbejde i hele Europa, han skal altså sørge for, at mindst 20% af de penge, han giver ud, dem kan man kun få derude, hvis man rent faktisk gør noget, der fremmer vores klima- og energimål. Forskningskommissæren er det eneste område, der stiger i de kommende år. Det er forskning, innovation, der har vi brug for. 35% af hele det områdes budget,
det skal gå til at udvikle og hjælpe og støtte dem, der vil udvikle nye klimavenlige teknologier. 30% af hele landbrugsstøtten. Landmanden kan kun få indkomststøtten i fremtiden. De sidste 30% af den kan han kun få, hvis han rent faktisk gør noget, der også fremmer vores klima- og miljømål. Så det er sådan et konkret udtryk for det. Men det der med at tænke på tværs, behovet for at tænke på tværs, mens mange af vores strukturer i Europa, så at sige. Derfor har jeg også lagt vægt på, at der stadigvæk er et mål for vedvarende energi, og at der stadigvæk er et mål for energieffektivisering. Vedvarende energi kom med i kommissionens forslag. Energieffektivisering kommer til september, og jeg tror faktisk også der i lyset af Ukraine, at der nu vil være større opbakning til, at der stadigvæk skal være et ambitiøst mål for energieffektivisering. Der har vi jo en stor diskussion, og den får stats- og regeringscheferne, både når de mødes til juni og skal diskutere energiuafhængighed i lyset af Ukraine, og når de skal beslutte de her mål på deres oktobermøde. Det har de aftalt, at de vil gøre. Der kommer en stor diskussion, for der vil jo være nogen, polakkerne for eksempel, der siger, ja, men det der med vedvarende energi, det behøver vi ikke. Skal vi ikke bare lave skifergas? Skal vi ikke for at blive uafhængige af russisk import fra Rusland, så kan vi vel i stedet for bare dyrke vores egen kul og få hivet dem op af kulminerne. Der er vi jo altså nogen, der synes, det er lidt vigtigt stadigvæk at have mål for vedvarende energi og energieffektivisering for at markere, at det kan være fint, det kan vi også komme tilbage til i diskussionen, at have skifergas som en brobyggerteknologi, hvis man fjerner kul, fjerner olie, får noget mere gas ind. Det behøver ikke at være dårligt. Det gjorde vi i Danmark. Der var oliefyr i min barndom. Det er ikke så almindeligt nu. Nogle steder lidt mere stadigvæk. Men vi har jo grundlæggende skiftet olien ud med gas til opvarmning, for eksempel i Danmark. Det kan andre også gøre. Men som den langsigtede strategi, når vi skal have et lavemissionssamfund i 2050, så får vi altså brug for i Europa effektivisering, effektivisering, effektivisering og vedvarende energi. Og vi har så også fra kommissionens side sat meget fokus på ressourcestrategi, genanvendelsesmål. Altså, der er mange andre elementer her også, man kan gribe ind for, madspild osv. Jeg skal ikke gå i detaljer med alt det, men vi har i hvert fald en ting, vi ved virker i Europa. Det virker, hvis man vil have en mere bæredygtig økonomi, så virker det. Det hjælper, når man opstiller bindende mål. Jeg har også selv siddet i en regering, og det giver altså lidt rygstød, når man kommer over og skal argumentere i Finansministeriet og Økonomiudvalget, at der er nogle bindende mål. Så hvis man har vedtaget det, man er forpligtet over for andre rent faktisk også at leve op til det. Det hjælper regeringer til at være fokuseret på, i hvilken retning vi skal. Mål hjælper. Det hjælper også, hvis man sætter en pris på ting. Det ved jeg godt ikke er så helt populært efterhånden at snakke om energiafgifter og grønne afgifter, og hvad har vi i Danmark. Og det bliver der også sådan stillet spørgsmålstegn ved nu i de genåbnede energiforhandlinger. Men jeg er altså nødt til at sige, at det vi har sagt i kommissionen, det er, hvis vi gerne vil skabe mere arbejde i Europa, så er det måske en god idé ikke at beskatte arbejde så hårdt. Hvis vi derimod gerne vil have, at folk skal spare mere på ressourcerne, så er det måske en god idé at sørge for, at ressourcer ikke er alt for billige. Og at man altså betaler den reelle pris for den forurening, man forårsager, om det er med kul eller olie eller hvad det er. Så derfor har vi anbefalet og har jo et kvotesystem i CO2, en pris for CO2, skatter og afgifter. Vi har sådan med en enkelt sådan sætning, for at illustrere, hvad jeg mener, så siger vi, tax less what you earn, tax more what you burn. Altså beskat lidt mindre, hvad man tjener, og lægge lidt mere afgift på det, man brænder af. Der har vi jo løbet ind i en diskussion i Europa, hvor nogen siger, jo, men vi skal jo konkurrere med alle de der andre, så nu må vi bare satse på at få billigst mulig energi. Det er jo et meget logisk synspunkt. Det er efter min mening også et forkert synspunkt. Fordi vi skal selvfølgelig producere den energi, vi vil producere, så samfundsøkonomisk hensigtsmæssigt som overhovedet muligt. Hvis man vil have meget vedvarende energi, så skal netten altså passe, og man skal tænke ud over landegrænser, og vi skal handle med hinanden, og vi skal have et frit marked for energi, der virker. Der er rigtig meget at hente der. Men hvis man isoleret bare siger billigst mulig energi, så ved jeg da godt, hvad man får. Så får man kul. Der er ikke noget, der kan konkurrere med det. Det er det aller billigste, og det har altså så nogle dårlige sider, som
som vi ikke ønsker, og som ikke i hvert fald er forenlige med at føre klimapolitik og miljøpolitik og lave bæredygtig grøn omstilling. Det handler jo så også om, i bedre, og det kan være, at der er sikkert nogle økonomer til stede, der også kan sige noget om det, men at få nogle af sidegevinsterne tænkt mere ind. Det, man kalder co-benefits. Altså, hvordan får man gjort det tydeligt, når man investerer for eksempel i vedvarende energi i stedet for et gammeldags kulværk? Ja, så får man altså mindre forurening. Så får man ikke den belastning for sundhed osv. Hvordan får man det omsat til også at være et økonomisk parameter, der kan måles på? Det er noget af det, der tit er svært, i hvert fald i sådan en finansministeriel sammenhæng. Men jeg mener stadigvæk, det er i tråd med den der lidt mere brede tilgang til at forstå, hvad er det, vi investerer i? Hvad er det for en fremtid, vi skal i retning af? Det sidste redskab, vi så har på europæisk plan, kan man sige, det var altså målene. Det med at sætte pris på det, og vi har anbefalet medlemsstaterne at lægge deres skattesystem om. Skat er altså ikke noget, EU bestemmer, men vi kan henstille til at hjælpe medlemsstaterne til, hvordan de kan lave nogle skattesystemer, der mere effektivt sætter en pris på forurening. Men det tredje, vi har, det er jo regulering. Altså når vi laver standarder for biler, som vi har gjort i de år, jeg har haft ansvaret for det her, varebiler. For sidste uge foreslog, kom vi med et nyt udspil fra kommissionen, hvordan vi skal regulere udslip fra lastbiler. Vi har sat kriterier for brændstoffer, biobrændstoffer, regulering for F-gasser. Det lyder kedeligt og teknisk, og det er det også, men det er noget, der er et enormt potentiale i, når man gør det. Vi kan nu reducere de freongas med 70% på grund af den her vedtaget politik, vi har fået igennem her for nogle måneder siden. Altså, på nogle af de der ting, der kan man både gøre, altså hæve baren, så at sige, og fremme noget innovation i Europa. Det er faktisk sådan, når vi laver standarder for vores biler, personbiler, så går der normalt et sted mellem 3 og 5 år, før kineserne kopierer vores standarder. Jamen, det er jo glimrende. Så er vi altså dem, der kan sætte standarden i stigende grad. Globalt med lastbiler prøver vi at arbejde med amerikanerne, så vi simpelthen kunne lave en global standard. Og det sidste, jeg vil nævne, det er så sådan noget helt ned i, og det har jo spillet en rolle i den her EU-valgkamp, og været sådan et eksempel på, hvor fuldstændig tåbeligt det der EU er. Altså for eksempel er man gået ind på EU fra EU's side i forbindelse med noget, der hedder økodesigndirektivet, og stillet krav til, hvor meget vand nyproducerede toiletter må udlede, altså må bruge i fremtiden. Det er blevet brugt rundt omkring i de forskellige lande som sådan et eksempel på, der kan I se, hvor tosset de er. Ja, for mig er det sådan set meget logisk. Hvis man har et indre marked, og man ved, at vi i fremtiden kommer til at have virkelig alvorlige vandproblemer, også i Europa, er det så helt skidt, hvis man i god tid melder ud, at over det og det, når, fra dag af, når der så bliver produceret nye toiletter, så sørger for at gøre det med vandbesparende elementer. Er det så helt tåbeligt? Jeg stiller bare et spørgsmål, om det er sådan et af dem, der kommer frem, og nu skal jeg ikke blande mig i den hjemlige politiske debat, men samtidig så er nogle af de ting, der bliver reguleret, jo ikke helt så tåbelige, hvis man kigger på dem sådan en lille smule tættere på. Og så er det jo også samtidig sådan, at det kan være bedre at have et sæt regler, end at have 28 forskellige sæt regler. Alternativet er jo tit ikke ingen regler. Alternativet er tit, at hver enkelt land laver deres egne regler, og så skal den der danske virksomhed, der vil ud og konkurrere med det, leve op til dem. Så til allersidst, den her 2030-politik, den mener jeg, at hvis statsregeringscheferen faktisk får vedtaget den til oktober, samtidig med at man nu får taget det alvorligt med Europas energiafhængighed i lyset af Ukraine og Rusland, så mener jeg faktisk, at vi får taget nogle meget store hjemlige skridt, og jeg mener også, at vi får sendt et signal til verden, der vil lægge pres på USA, der vil lægge pres på Kina, der vil lægge pres på andre store økonomier. At vi har leveret, nu er det deres tur til at levere.